11. januar 2024. Jeg hedder Victor, og jeg vil gerne fortælle dig en historie. Jeg kom faktisk lige til at tænke på noget. Det er faktisk rimelig underligt, når man tænker på, hvis jeg står og taler ind til et kamera, så folk der kommer forbi og ser, at jeg taler ind til en kamera, det er sådan lidt underligt, fordi man står bare og taler ind til en lille ting, der filmer, og det er jo sådan lidt mærkeligt, at man har sådan en hobby. Men når man så ser det bagefter, så tænker man bare, fuck hvor fedt, det ser jo mega fedt ud. Man bare taler, og man er ligeglad med, at folk kigger og sådan noget. Hej med dig, jeg hedder Victor, bliver også kaldt Viggo. Det her det er min første video på min nye kanal her på YouTube, mand. Inden I tænker, hvad fanden er det for en idiot, der sidder der og snakker lort, så vil jeg gerne præsentere mig selv. Jeg hedder Viggo, som jeg lige sagt, 23 år gammel. Jeg er bosat i København og sidder lige nu i min gang faktisk. Det synes jeg er meget hyggeligt. Hele meningen med alt det her galskab, det er, at jeg bare gerne vil fortælle en historie. Det er altså noget, der betyder meget for mig at fortælle historier, om det har været med dans, med musik, med teater, whatever. Så har jeg altid fortalt historier på en eller anden måde, og det vil jeg også gøre på den her kanal. Jeg vil gerne vise og give alt af mig til jer, og jeg glæder mig til at se, hvad fanden det bliver til, fordi jeg aner det ikke. Men det finder vi ud af. Altså, man skal jo ikke vide alting her i livet til. Og det er bare kedeligt. Så vi skal herhen til, og det vil jeg forsøge at gøre på forholdsvis kort tid. Så midt imellem er du sjov nok altid meget træt, sus. Undskyld. Da jeg er 16 år gammel, der står jeg for første gang på en scene, hvor jeg spiller en rolle i et stykke. Og der går det bare meget hurtigt op for mig, at wow, det her, det er fucking fedt. Hvis du var en rigtig dog, så vil du føle mig masser af børn, og ikke snyde mig på den måde. Og siden har jeg spillet en masse teater, jeg har danset en masse, og jeg har lavet en masse musik og gør det stadig. Og det vil jeg fortælle mere om. Hvis vi skal samle det helt op, så er det det her med at fortælle historier, som jeg er så opslugt af. Hey, kan du huske mig? Jeg ved godt, det er lang tid siden, og der var noget, jeg ikke fik sagt til dig dengang. Og jeg har virkelig brug for at komme ud med det. Og det er virkelig ikke for at grave i noget overhovedet. Altså, jeg har det godt nu. Det havde jeg ikke dengang. Du tog mig ikke alvorligt, og nu jeg væk. Troede på dig, selvom vi havde fucking dårlig sex. Det er ikke første gang, jeg sidder foran et kamera. Fordi at da jeg var 13, der uploadede jeg min første video på min Facebook-side. Som efterfølgende blev til flere. Så lavede jeg en YouTube-kanal. Og lavede en masse videoer med mine gode kammerater, som jeg desværre ikke ser i dag. Men vi havde det fucking grineren med at lave alle de videoer her, og det blev meget populært faktisk. Folk var fucking vilde med det, og det var vi også. Hej i dag, her har jeg taget min ven Victor med. Vi skal lave Kylie Jenner chat. Hallo, hvad laver du? Hvad? Det er mit kamera, det er ligesom mig, der styrer showet her. Hvad? Prøv lige at flytte dig, det er faktisk min plads der. Det var en smutter. Ja, nu skal du sige stille. Det er mig, der overtager det her, yes. Godt. Hej, og det er så min ven Victor. Sagde jeg ikke til, at det var mit show? Ja, så hold din kæft, ikke også? Så det byggede sig bare langsomt op til at blive noget større, og jeg var sgu ikke så gammel dengang, så jeg kunne ikke rigtig finde ud af at navigere rundt i det. Det tror jeg sgu er meget normalt, når man som barn får noget i hænderne, som lige pludselig bliver for meget. Så det er sgu svært at finde rundt i det hele, når man heller ikke har erfaring med og sådan noget. Vi skal ikke snakke for meget, fordi der var mange fans, der brokkede sig over, at introen var for lang sidst. Nej, der var ikke så meget Weekly den her gang. Nej, der var ikke så meget Weekly i sidste uges afsnit, men det var sådan set fordi, at jeg ville lægge mere vægt i introen. Jeg ville gerne have, at I skulle få en lidt bedre indblik i, hvem jeg var. En af de drømme, jeg stadig bærer rundt med, som jeg har haft siden jeg var 14 år gammel, det er en drøm om at lave musik og kunne leve af at spille musik. Ikke fordi jeg kan spille så mange instrumenter, men producere kan jeg. Og jeg har produceret rigtig meget musik efterhånden, som jeg rigtig gerne vil have, at folk skal lytte til. Og det er jo ikke bare lige så nemt, så Hvad nu, hvis jeg lavede en sang, hvor trommerne lød sådan her? Og så skulle introen være som sådan en gammel videospil. Men i hvert fald så håber jeg, at I vil se med på alt det her shit her, der kommer i fremtiden.
Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud, eller hvordan det kommer til at blive, eller noget som helst endnu. Det finder jeg ud af. Men i hvert fald så må I have en pisse fantastisk fed dag, til vi ses næste gang i næste video. Og ja, der er ikke så meget andet at sige end... Kan I passe på jer selv? Victor, hvordan er det at spille teater sådan en hel måned? Men det er fantastisk.